Siden i torsdags der har vi ikke set væsentlige forstyrrelser af lufthavnene. Men vi er desværre nødt til at vende os til, at vi står i en ny virkelighed. Vi kommer til at stå i en situation, der også minder om denne her igen. Det er naturen af hybrid krigsførelse. I dag der taler vi om droner, i morgen er det måske noget andet. Og det skal vi som samfund desværre indrette os på. Og der er, tror jeg, for vores allesammens forståelse en vigtig parallel at drage til terrortruslen efter 11. september 2001. Der lærte vi at leve med, at truslen var der, og myndighederne blev løbende rustet til at håndtere den trussel. Det blev det også et vilkår for alle europæere, at det var en del af vores fælles virksomhed. Ligesom terrortruslen blev en del af vores virkelighed, så er hybride angreb nu desværre en del af virkeligheden.